Hej alle sammen og velkommen til en lille video her. Det er Rasmus inde på den danske Prism, som har bygget Saki, da han havde det gamle skin. Og Jeppe han har hjulpet lidt med det. Kun lidt. Boom! Boom! Flot er han. Er han hul indeni? Ja, det er så man kan bo ind i om. Og jeg kan ikke smage. Boom! Så kan man bo her. Og så kan man lige gøre boom! Fuck! Nå. Ja. Ja, Hvis jeg er. det var en lille video, fordi han lige skal... han skal lige... Har du skrevet lige det der? Ja. Og så kan du lige clear det. Så kan jeg også lige få lov til at se, når han clear det hele. Det må sikkert komme til at lægge. Jeg er faktisk allerede i gang med at stå og smadre det. Så! Jeg stod allerede i gang med Vi skal have en byggekonkurrence inde på den her. Hey Mathias, du kan sgu da også være med. Eller, dreng, kan det ikke være jer to, mig og Rasmus, vi har allerede prøvet. Jeg filmer nu jo. Jeppe, kom nu bare. Jamen så, I kan jo bare begge to filme, Ja, hvordan vi kan Det var en lille video herfra. Vi ses alle sammen. så må jeg bedømme.